Der pakkes. Så er bilen fandme holdt, mand. Vi flyver fra Aalborg Lufthavn, fordi vi har fundet nogle billetter til London herfra. Fordi i dag, der skal vi til London. Jeg skal afsted med min ven Karoline. Det bliver skide godt. Vi får en hyggelig tur. I dag er det mandag. Vi rejser meget, meget sent, hvilket er lidt bøvet, fordi vi skal betale for en overnatning. Så det er faktisk ikke så meget, vi får ud af dagen derovre. Men det var der. Vi fik nogle billige flybilletter fra Aalborg af. Vi skal hjem igen fredag. Det bliver 3 dage, vi får i London. Og så er der rejsedag fredag igen. Så det bliver nice. Billetterne koster omkring 1300 kroner. Airbnb 4000. Et eller andet, tror jeg. Det er ret centralt, og det er sådan et værelse med køkken og det hele, i stedet for det er hotel. Lad os få tjekket ind. Jeg glemte min taske. Jeg kan sige, at min tidligere vlogs med mit pas, det er sådan lidt halvsmadret. Og så har jeg valgt, okay, nu skal jeg forny det. Så jeg har bestilt en tid til at forny det. Hvis man skriver, at ens pas er ødelagt, skal man betale mere, end hvad passet koster for nyt af. Der skal betale sådan 2.000, ikke kun 1.000 kroner. Så nu er chancen, at mange så nu melder op og siger, at der er ikke noget galt med passet, fordi de kan jo godt scanne det. Så det virker jo tænkt sig stadig. Så er det jo sådan en vurderingssag, hvad man mener, der er ødelagt. Det prøver vi på. Men vi kommer igennem check-in. Så jeg venter, og de er jo også en time foran, er de? Nå. Stop. Nå, jeg må snakke med telefonen. Nå, en time foran cirka. Karoline har lige fundet ud af, at hovedstaden af England, det er i London. Hun tror, at det på størrelse med Aalborg. Er du lidt pinlig nu? Vi har fået hentet vores bagage, og vi har lige købt billetter til toget. Man kan også godt købe. Vi skal over til noget, der hedder Liverpool Street Station, tror jeg det er. Billetterne koster for 2 personer derind. Ej, det er faktisk tur og tur, det glemte jeg jo lige. 66 pund, og det er sådan noget 650 kroner, sådan der rundt og regner. Jeg ved ikke lige, hvad pund står til lige nu, faktisk skal jeg lige have tjekket. Og flyturen herinde kostede, hvad, 1300 kroner, så næsten halvdelen af det, vi har betalt for at komme over, det bliver bare brugt på at komme ind til byen. For det andet, hvis det var dyrt at flyve hen, så det var dyrt at være her. Kun dyrt at være her, ikke dyrt at komme hen. Vi er ankommet til Liverpool nu, og som en, der aldrig har været i England før, så er hun jo guidet rundt af den helt gode 3 uger i England. Blev bandet på YouTube, mens han var her. Sensation. Jaggermeister. Hun lige får øje på en kæmpe julesløj, for nu helt op at ringe. Ja, det er flot. Vi er ankommet. Vi har lige været noget i noget, der hedder Kesko. Tesco. Det ligger lige ved siden af Liverpool Street Station. Vi har handlet ind. Det kan sige, vi synes, at vi gerne vil spise en del, men der er ikke nogen til at gøre det dyre, end det er. Så fordi man har prøvet sådan en English breakfast en dag, så er man sgu ikke de andre. Og hvis det er et sted, man skulle tro, der var i køleskab. Der er selvfølgelig varmebeholderen. Hvad i helvede? Hvad fanden har de gemt den der? Der er køleskab herunder, kan jeg se. Der ses ske mere i dag. Hop i seng. Godmorgen, gamer. Fru Donald Trump, der var lige gang med at gøre sig ikke orange i hovedet. Jeg skal finde ud af, hvordan vi fandme lige får nogle områder, fordi jeg har fundet ud af, at der ikke er nogen skier eller noget som helst her. Jeg tror hele det her kompleks er sådan fuld af Airbnb, fordi det er sådan en fælles køkken, der så kan bruges af dem, der bor her. Så det er sgu meget nice. Det er sgu meget nice. Skål. Der er kun 2 skål. Hvad fanden? Nej, morgenmad på sengen. Til en rigtig god ven. Det er mysligt, jeg ser fandme bossen ud. Der er sådan nogle tørrede stykker frugt, de er alt muligt lækkert. Det er mere spændende end det der Kellogg's eller Fakta mysli eller Føtex mysli, man lige får derhjemme. Kan også spille lidt, men det er sikkert, fordi de ikke har nogen sukkerafgifter. England er jo en af de lande i verden, der sådan har der største problem med overvægt. De ligger sådan lige en tak under USA, tror jeg. Min kammerat, Fred. Der er dårligt lys herinde. Lad være med det. Du skal også lige huske at trykke på knappen. Jeg har da trykket. Du virker det. Vi skal mødes med Fred og Nat nu, fordi de er også i London. Så, men de bor lidt mere ind mod Soho Way, hvilket er sådan, hvor der er mega mange shopping ting. Vi har ikke planlagt en skid på den tur her, men hun har sagt, at vi skal ud og shoppe i dag. Så jeg skal have mig en ny skort. Vi har lige været inde i det her kæmpe shoppingcenter, der er lidt mere om Ilum Barbers det videre. Der er Harrods, Dior, Gucci, Louis Vuitton, alting. Vi prøver også lige at finde nogle uger, men det kunne ikke lige finde derinde, så nu går vi over i noget, der hedder Watches of Switzerland, som også er en Rolex-forhandler. Jeg skal jo over hente et ur her i næste uge, som der også kommer en vlog med. Der var vi ind, jeg ved ikke, om man må filme det endnu, men sikkert ikke. Men, ja. Vi er i Primark, og jeg har fået købt 3 jakkesæt og en sweater. Suit. Et helt suit, ja. 3 styks, 160 pund. God value. Jeg har slet ikke nogen jakkesæt derhjemme, så jeg er nødt til at have et eller andet semi-fint, så jeg kan gå i. Så jeg kan altid købe noget ordentligt noget senere. Men ja. Og Karoline har købt undertøj. 2.000 likes på den video her, og I kan få lov til at se det på. Se, vi har været kæmpe genial her. Der er sådan noget, der hedder Itsu. Jeg tror også, jeg har set det andre lande før. Men så er der halv pris efter lige sådan en halv time i luk. Så vi har lige hentet sådan 3 bakker sushi og så sådan nogle dumplings-agtige nogen med noget andet. Hun har lige hentet sådan en bakke sund salat med noget laks og lidt lækkert i og sådan der. Hvad gav du for dit? 4 pund? Ja. Altså også 35 kroner for noget laks og noget ris og sådan noget. Det er altså lidt lækkert. Kæmpe lifehack, hvis man lige har sådan en i nærheden af, hvor man bor herovre. Skal vi se, hvad sådan en bolle her den kan? Jeg skal lige prøve at få sådan noget herfra. Det er bare smager bare sådan en halvfærdig bakt bolle. Og så er bare sådan noget andet ind i. Så der ind i det frøer, men der smager bare sådan noget ubagt dej. Jeg må lave en omgang skyer til os begge, fordi vi skal have noget mad at køre på, når vi skal chilles rundt så meget i dag. Planen er, at vi skal på Krigsmuseum, derfor noget af det er gratis. IW, tror jeg det hedder. Det er gratis, ligger en halv time fra, så det.
Lækker. Så er Karoline, hun blev tvunget med. Og så blev jeg tvunget med på Oxford Street bagefter, fordi vi var ude at shoppe i går. Men vi var også lidt enige om, at det skal også begrænset, hvad vi selv synes, der er at se i London, uden vi selv ligger og falder i søvn. Jo, vi skal også ud og spille indisk i aften, tror jeg, med nogle kammerater, som vi har mødt. Der er fandme mange, der vi kender herovre, åbenbart. Så, du kender. Der er fandme mange, jeg kender herovre, så det skal nok blive 100. Når vi kommer ind på det krigshusum her, der er gratis adgang. Det er f***ing lækkert. Alle mulige fede krigsting. Der er en gammel Reuters pressebil, som nok har været i nogle arabiske lande, ser det ud til. Brug nogle timer herinde og chill lidt rundt med det. Det er planen. Jeg synes også, det er lidt vildt, at man ikke hører mere om 1. verdenskrig derhjemme. Men nok fordi, vi ikke har en særlig stor del af det. Det var mest noget England og Frankrig og sådan noget, men det var også meget spændende. Så er vi lige kommet ud fra museet med en. Det var sgu nice. Jeg vidste ikke, at vi var sådan nogle piver der under 2. verdenskrig. Indtil det var, at Churchill han lige steppede op. Det ved jeg nu. Det er forfærdeligt. Nu skal vi ud og shoppe, tænker vi. Han har frokost. Det var sådan lidt akavet på kamera. Jeg siger ikke god til det. Jeg bare kan have en kaffe. Når vi ikke engang fået nogen kaffe, det var planen, vi skulle have det, da vi kom ind. Ja. Det var din skyld, vi glemte. Nej, jeg har fået kaffe. Vi er timerne. Vi skal ind mod Oxford Street, tænker jeg, og så nuppen, bide mad og kaffe, og så ud og shoppe lidt. Find noget. Det er ikke så large, så heller ikke. Så har Karoline fået købt noget undertøj. Hvad blev det? 1800. Og en pyjamas. Den er fucking, fucking nice. Så nu skal vi hen til Supreme, fordi at, jeg skal ligesom, de har nogle fede tees eller en anden fed hoodie. Men det var Supreme hoodies er så ringe. Det er så dumt. Jeg vil rigtig gerne have en hoodie, for der er fucking koldt, og jeg har mig ikke så mange hoodies derhjemme. Det skal jeg bede om. Eller så nogle flere sweater. Den er fucking lækker. Supreme her, seriøst, den er ikke så lidt lorte ting. Vi har også lige været inde i noget, der hedder End, som plejer at have været besøgt en gang, hvor man købte mange sneakers og sådan noget der. Men deres butik herinde, den er fucking dyr. De har bare sygt mange dyre mærker og sådan noget, hvor der ikke engang er pris på dem. Så dyr er det nogle gange. Og det er simpelthen rigtig bedre om. Bare, man kommer aldrig til London for at få et godt tilbud, føler jeg. Det er kun for at få sådan nogle dyre mærker eller en vild oplevelse. Så skal man i hvert fald ikke lige ind til Indre London. Jeg tror sådan et lidt uden for byens shoppingcenter kunne godt forestille mig, var godt. Men det skal man lidt research derhjemme for, for hvis man bare går ind i byen og regner med, at man finder noget fedt, så tror man, man bliver skuffet. Det bliver pænt. Vi kommer ind til et sted. Kæft, jeg ligner en eller anden, der studerer et eller andet. Jeg kan godt ligne en eller anden, der studerer et eller andet humaniora i Aarhus. Er der godt lys igen? Nej. Jeg tror ikke engang, at jeg ved, hvor mange gange man har spurgt, om der er godt lys i steder. Men vi har fundet... Hvad fanden hedder det her sted her? Det hedder Bapiano. Og det er sådan, jeg tror, det er lidt småpjøret i forhold til, det er sådan noget, bestiller via en app, og så kommer de ned med maden til dig, og så får du lidt. Altså, det er sådan en rigtig IKEA-glas. Det virker sgu 100 gange. Det er lækker pasta. Så vi må se, hvordan det bliver i morgen, om vi bliver startet eller hver gang. Vi kommer allerede godt med det. Man skal passe på med skaldyr ude den. Du skal sige noget spændende. Jeg kommer rigtig dårligt til at sætte Instagram-billedet af Karoline. Du er overhovedet ikke interessant at høre på. Hvem har også en YouTube-kanal? Ja, det forstår jeg ikke. Jeg forstår det ikke. Jeg sagde det også for 2 år siden. Jeg forstår ikke, nogen godt kan lide dig. Vi skal jo teste, at vi var nede at handle. Jeg købte en mulig snacks. Lige lidt lækker til dem derhjemme. En pose Haribo kostede 1 pund. 170 gram, så her. Det er sådan 8,5 kroner. De har alle mulige grinerne her. Også nogle dåse-cola. 12 dåse-cola. En Jack D, hvor der er blandet cola i allerede. En Malibu. Det er jo det der kokosnødvand, er det ikke? Eller kokosnød, ikke? Så er sådan en passion fruit martini her. Det er sådan sygt meget to-go-drinks. I Danmark har vi bare Breezer Smirnoff Ice. Jo, de havde sådan Smirnoff Ice. 70 centiliter. Meget juice-agtig. Jeg kan ikke rigtig mærke, at der skulle alkohol i mange procent af det. 4%. Sådan en her, frem for en Breezer. Til hver en tid. Alkoholic Lemon Brew. Det lyder som sådan en lemon. Men det var også i sin cocktailafdeling. Den smager f***ing. Hvorfor har de så mange frodende ting herovre? Det var bare sådan lemon sodavand. Hvorfor har vi ikke sådan noget derhjemme? Nå, men den der Malibu her, den glæder mig lidt til, for den tror jeg, den bliver sådan lidt kokosnødagtig. Kan et eller andet. Den er bedre end Breezer i hvert fald. Men Breezer det er også bare ren sodavand, og så vodka. Det her det er jo sådan med alle mulige spændende ting i. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt tidligere video, men England er jo sådan på top 2 i verden over de lande, der sådan har størst problemer med fedme lige efter USA. Godt, man kun er turist. Så får lige noget morgenmad engang. Godmorgen, vloggen. Ja, klokken er allerede 12, fordi vi har brugt hele morgenen på, at du skal tage Instagram-billeder i sin nye Victoria's Secret outfit. Ja, det var pyjamas. Ja, det er sød til dig. Lige med bolsje. Kæft, mand. Så ruller vi lige en omgang avocado toast med lidt laks på og nogle æg. Jeg er bare fed. Den er meget fed, den her. Bare sådan en standard bottom-up her. Jo, godt med det store træningsbryst efter. Jeg ser stor ud i den. Fem med det, vi gør, mand. Kæft, mand. Så ikke lige frem med det der så billigt igen. Jeg tror, den er sådan 400, den er. Man føler ikke så ret. Det er heller ikke så lort kvalitet som sådan som H&M. Jeg føler bare, at de kopier. Det er sådan, det er god kvalitet. Billigt. I forhold til, hvor fedt det er designet. Det er, fordi de ripper fandme mulighed andre designer med ham. Following around it. Now maybe it's because I'm hungry. Ja, vi kan blive der til en 14 pund. Kommer vi på en tur.
med guide på 40 minutter. Der er lige en eller anden britisk 20 med det her outfit her. Det er ikke noget særlig meget sol. Nej, det er ellers mit øjne. Det er bare vand. Nå, er det okay? Så kram. Ja, for mig? Ja. Det vil jeg gerne. Der er alle mine venner. Ja. Vi er ankommet til Wembley Park, og den der bådtur der, kæmpe anbefaling, koster kun 14 pund per mand. Man kan komme lidt her rundt og se det hele. Så nåede man lige en masse, så den var lidt turistagtig, så kunne man komme videre på programmet. Nu har vi det her designer-outlet ude i Wembley. Umiddelbart så Nike-butikken, der er lige skruet 20% af nogle af priserne på nogle af tingene. Det er bedre end at købe alting til fuld pris end på den der Main Street der. Men til gengæld så er det måske også nogle lidt halsløve varer, de har her. Ikke lige det, man gerne vil have. Nu lige vi efter det der grå Nike-outfit der. Den der joggensæt. Det havde de ikke. Men jeg skal simpelthen ikke finde en North Face-jakke. Så man ikke lige falder over noget andet lækkert, ikke? Nu har vi sagt til os selv, at nu kan vi ikke kigge mere. Nu kan vi ikke gå mere. Vi skal have noget mad. Vi skal ud på crop efter. Hvor vi skal have mad hen, det ved jeg ikke. Jeg vil sige indisk. Risikabelt. Den der indiske restaurant, vi har valgt, at vi skulle spise på, der var bare hjernet lang kø. Så siger hun sådan, at jeg troede, at vi kunne sidde der sådan en halvanden time til to timer kun. Det er sådan, at jeg tænkte, at det er god tid. Det var så bare kø-tiden, skal jeg et bede om. Så nu skal vi ud af det her, jeg tror også, det er sådan midten af Soho, midten af alting. Hvad får du derovre? Noget kylling og noget ris. Okay, gains. Jeg får mig lige den første taco. Eller to ud af fire. Vi er stresset rundt efter det mad der, nu er vi bare træde, det tror jeg. Alright. Caro, hun har fået kørt hele sit ansigt igennem med krigsmaling. Ej, okay. Det er naturligt flot. Vi går nok lidt på situationen med pakken. Den er godt nok rimelig presset, fordi vores kuffer der, jeg håber, at købe lidt for meget tøj. Hvis jeg købte det jakkesæt der i Brandmark. Lidt for meget. Du har seriøst shoppet værre end mig, og jeg shopper altså meget. Vi er ankommet til lufthavnen nu. Vi har fået tjekket ind. Alting er godt. Vi står på Joe & The Juice. Lige bestilte lidt lækkert. Jeg skal have en powershake og en sandwich. Vi skal have en juicer og en sandwich. Så der er cirka 2 timer til, vi skal flyve, så der er god tid. Så vi kommer i god tid, det er lækkert. Så jeg bare chiller. Jeg må ikke bruge min telefon, fordi jeg har brugt min skærmtid for i dag. Jeg arbejder. Hvad er socialt? Hør her, jeg er gået på TX. Det kan man ikke finde ud af der. Det er for meget at kræve. Hvad synes du om turen? Fint. Har du oplevet det, du gerne vil i London? Ja, men ligesom mig. Altså. Jeg havde måske kun oplevet det selv i London, men tænkte på byen. Jeg vlogger ikke, der er land, skal vi det? Vi er i landet, og jeg har lige været ude i City Syd engang, fordi vi skulle hente en pakke fra en kammerat. Så har Karoline fået hentet sin hund. Nu er vi hjemme. Tilbage på ferie. Ja. Godt. Var det en god tur? Ja, det synes jeg. Kæmpe god tur. Jeg var ved at hygge mig, og jeg håber også, I har nyt at se den video her. Hvis der er, I gerne vil se nogle flere rejsevlogs, jamen så skriv ned under kommentarfeltet, så kan jeg sige til min revisor, at jeg skal trække det fra næste gang. Smid en like og en kommentar, alt det fis der. Hvor skal vi næste gang? Paris. Men pizza.